Ecco qui è. Femuna Gigabyte. Computer Crescent. Ho diverso se YouTube video. E quindi adesso va. Fordi jeg er gammel og laver for meget video. Bare træt, jeg er okay. Så tænk på lige at spise et eller andet der. Lad os gå for en bolle. Bolle med ost. Så kommer der snart penge ind på kontoen igen. Men 1400 tilbage i juni. Så tror jeg får bare lade de penge være på min banken, og så bruger jeg min kassekredit på Polarne. Betaler afdrag torsdag, og så går der 2 dage før kontoen bliver bortført. Altså måske 1500 kroner, så minus måske 400 rente, og så er der så 1100 igen, man kan bruge. Jeg mangler ikke så meget, så det er nok. Jeg spiser en hel skive ost. Skal ikke stå og spise osten her. Senere. To måneder der. Nu er jeg for at smide ud. Jeg glemte, at jeg har haft senere. Jeg har ikke brugt en måned. Så jeg tror, vi skal godt smide bare ud. Like no again. Jeg var lige ved at skulle se en YouTube video. Super godt. Super godt for betalt sidste afdrag på torsdag. Men altså, jeg er møghamrende træt af det her. Jeg er træt af at aflevere mit penge hver måned, så det er ikke derfor, jeg er ikke glad. Jeg er glad for at skal betale igen efter 5 år eller sådan noget. Jeg er ikke glad 1. juli, og jeg får nogle flere penge der. Men jeg har været heldig. Jeg har været heldig, at det lykkedes at betale så mange år. Så jeg betaler nu her sidste gang. Skal nok lykkes. Skal nok lykkes at komme ud af det gæld en gang nu. Når jeg har 3.000 mere i måneden nu. Så selvom jeg roder med det kaskredit de næste
halvanden år, jamen så er der så lige pludselig 500 ekstra måneder om halvanden år, og så har det der frivilligt forlig, og så den der shopkredit, så også pludselig færdig. Så det kan godt være næste 3,5 år, nej, halvanden år. Vi har også bare så noget råd med mine penge, jo, indtil, og indtil slutningen af næste år. Yes. Min natmad. Bolle med ost. Man kommer altså først i morgen.